Velkommen. Velkommen til Manus Machine, og vi spiller med, ja, Noobs. Hvem spiller du med? Noobs. Hvem er Noobs? Noobs. Hvem er Noobs? Det er dig. Shit. Hvad fanden er en Noobs? Jeg ved sgu heller ikke. Er det Noobs, du vil sige? Det var også det, jeg sagde. Nej, du sagde Noobs. Nej, jeg sagde Noobs. Sagde han ikke Noobs, Kasper? Jo, det tror du det. Jeg fik optaget det, så det finder jeg jo hurtigt. Det kører jeg også. Altså, Kevin, der er død igen. Yay! Er du død igen? Nej. What the fuck just happened there? Det er ikke godt! Det er overhovedet ikke godt det her! Jeg snakker om Kasper. Åh, for satan! Kasper, døde du. Fuck! Kevin, det er dig, der skal samle pengene, for du er scouten. Det er dig, som bliver scout. Kom så. Det er prøven. Tror I virkelig, jeg kan gøre, hvad I siger? ja, for lige så får du bandet. Det er da hyggeligt. Banner vi da sådan helt dit mig. Men igen, hvad rager det mig? Du er væk. Du kan ikke komme tilbage. Jamen så. Det er som om det er en trussel. Jeg er da ligeglad. Fanden, der var mange gange spillet. Hvorfor er der så mange fucking dammit! I har det lige præcis på den her video. Hej, jeg hader det her. Jeg hader det lige nu. Helt skidt. Alt går galt for mig. Slå en... shit til nu. Du ved godt, det er ikke min, du skal samle pengene. Ja. Jamen, jeg må godt dræbe ting her, så må jeg ikke. Jo, men du skal samle pengene. Ja, det er godt, men så jeg skal bare dø, eller... Nej, du skal gerne overleve. Det synes jeg også. Og vi har den samme holdning til det. Men er vi dræbt fjenden, eller Ja, jeg er ved det. Jeg har lige givet jer det der specielt, når du gør skader mere. Jeg tror, I mener med at blive sur på mig. Ja, det er jeg sgu også. Man kan lige få mærke det. Men Kevin, jeg mener det! mener det! Åh, det er død. Yeah! Yes, det er fandme lige det, jeg vil. Altså, jeg vil dø. Nu er det mig, der er scout, nu skifter du klasse. Du skifter klasse, Kevin. Jeg synes, at jeg kan fornemme, at der er dårlig depression i det her område. Ja. Emil er ved at blive sur på mig. Emil, du må ikke være sur. Hvis du er sur, så skal vi snakke som en stor familie. Ja. Du er en del af gruppen, Emil. Det er... ja. Og hvorfor siger den, at jeg har mit dispenser? Fordi du har det, for fanden da. Nej, min dispenser. Kasper er ved at blive sindssyg. Emil, han er ved at blive sur. Emil, du må ikke blive sur. Man skal være en stor, Johanna. Ja, nu er det ikke ud, og nu skal jeg til at købe det hele igen. Johanna betyder familie. Nemlig, familie står sammen. Nemlig, Kevin. Der er en her, som har læst på lektien. Ja. Du skulle være lidt det mere... Det går ind på, hvor du bor. Du skulle være en del af familien. Det går ind på, hvor du bor. Det går ind på, hvor du bor. Du skal lære lidt mere af Kevin. Han er en god elev. Det synes jeg, Kevin også, men det er du også, gammel. Åh, mange tak. I dør. Jeg glæder mig til, når Emil han begynder at samle to år. Så er du hun, når det er! Jamen, han var fandme tæt på det før, man kunne høre det for ham. Så var det ikke sjovt lige pludselig. Kevin, kunne du høre fucking tænke penge nu? Altså, han sagde det ikke helt sådan der, men man kunne høre, han var på vej derhen. Men Emil dog. Det er jo ikke, og han er ånden, vel? Du skal være... Jesus Christ. Jesus fucking Christ, man! Nu lukker jeg i røven! Ej, nu tager du lige så væk i mig. Jeg kan se, hvad... Jeg kan se, hvad YouTube gør ved folk. Ohana gør en til en familie. Nej, det betyder familie. Det er lektion. Nemlig. Og hvis det er ikke Ohana, så er det Nohana. Og det er ikke godt. Nohana, det er det omvendte Ohana. Det er også seksuelt, så det gider vi ikke snakke om. Lidt ligesom Hakuna Matata. Det er venner, og venner står sammen. Nemlig. I min familie, så er vi Ohana.
Og tryk lige på F4, mand! Hvad fanden laver? Er der ikke en dræbeknap? Det er selvmordsknappen. Tryk på den. Knyk nakken på dig selv. Emil, der er sådan en fin knap på din computer. Ja. Den har sådan et specielt tegn. Det gør sådan, at computeren slukker, så tror jeg det, hvis det er nok. Det er godt, hvis du spiller på en bærbar. Den er sgu op på en bærbar. Det er godt, hvis du spiller på en bærbar. Hvis du spiller på en stationær, når det tager sig tur, så er ikke noget af en slukknap. Det er der sgu da. Det er ikke på en tastatur. Normalt tastatur, der er ikke en slukknap. Det skulle heller ikke have tastatur, der skulle da på computeren. Det er den, jeg snakker om. Nej. Nej, vi er ved at diskutere her, om der er en fucking knap på computeren. Der er vant at diskutere, når vi er med i... Jeg tror, vi kan være enige med, at der er knapper på computer. Ja, det var det, jeg fucking sagde. På din knap... Sådan er ked at slå den der midt i. På din computer er der en knap, der gør sådan, den slukker. Ikke på tastaturet, men på computeren, ja. Det er du ret i. Så jeg skulle da færre. Nej. Jo, jeg gjorde det. Det gjorde det ikke godt nok. På din computer er der en knap, som har et specielt tegn. Ja, men du sagde det ikke godt nok. Du sagde det ikke, du var ikke logisk. Du var ikke logisk nok. Jeg synes, jeg kan fornemme, at de har... Er det mig, der er den eneste, der gør noget her lige nu? Jamen, du gør aldrig en skid. Jeg gør det hele. Gør ikke en skid. Kom nu, du skal ikke dræbe den! Tag din penge, Emil! Der er sgu da ikke nogen penge, jeg kan tage! Nej, sjovt bare! Du skal ikke skyde den jo, det var det, jeg ikke måtte før! Det er fordi, du kan ikke finde ud af at gøre to ting samtidig. Kan du sgu da heller ikke? Du kan jeg da? Penge. Jeg har taget de penge, der er. Det er derfor, der ikke er nogen penge at tage. Jeg kan altså ikke lide dem her samtale længe. Nej, jeg kan mærke... Jesus. Ohana betyder familie. Lad være med at dræbe mig. Tak, farvel. Snakker du til robotterne? Gå lige hen og klar den der power roll, ikke? Ja, nu er jeg død. Fordi der er nogen, der ikke gad at redde mig. Er det vores skyld igen? Kasper, er det vores skyld, at Emil er død? Ja. Nej, jeg spurgte bare det. Hedder du Kasper? Delvis, sagde jeg. Delvis. Den sagde jeg som... Nej, slå den ihjel! Ja, nu er jeg lige ved at tage pengene, fordi jeg er en scout. Ja, yeah, det er lige, hvad jeg venter på. Det er fordi, jeg ikke tog en god bane. Det er det, der sker, når man ikke tager en god bane. Simpelthen. Eller nej, faktisk, det er vores skyld. Vi tog en forkert bane. Jeg vil ikke spille med, jeg kigger. Kigger du? Jamen, jeg vil gerne kigge dig. Det må... Nej, jeg kan ikke kigge. Han ser. Kigger. Nå. Han ser på. Så er Emil. Nu skal du høre, hvad vi siger. Okay, han er ved at være irriteret. Nu må du godt holde kæft. Nu har du drillet ham nok. Jeg synes, jeg kan følge med det her. Det går altid galt, Kasper. Hvad for når du er med, Kevin? Okay. Ej, nu må jeg altså. Ej. Okay. Det er fuck det her. Okay, så det er min skyld. Okay. Jesus. Er du ved at falde til jorden, Emil? Eller er der noget mere ud af systemet? Jeg tror også, at det bliver sød her. Hvad pæner om, vi ikke har skudt op for at sætte? Du virker så meget, at du mangler. Hvis I kunne lide videoen, så like den. Subscribe, hvis det er mere. Indtil næste gang, så hold kæft, Kasper. Familie! Hvorfor endte kaldet i den her? Hej.